Køkkenets Casanova. Jeg har så travlt. I aften er den store aften. Kan du huske hende? Endelig er den her. Den store aften. Skål for dejlig mad. Nå, den er dejlige kvinde. En skål for en yderst hyggelig aften. Hold op! Hold op! Skål for Der er noget, der brænder. Det kan du tro. Der er noget, der brænder. Har du brug for noget hjælp? Nej. Alting er under kontrol. Lad mig se. Salat, tomater, crouton. Voilà.
Ah!